Godmorgen alle sammen. Velkommen til en ny video. Det her det må blive vlog 4, og den starter lidt vanvittigt, fordi mig og fruen i går kiggede på hinanden og tænkte, prøv her, vi skal prøve på ravjagt. Så i dag, der er det fredag den 5. august, og klokken er lige nu 4:30 om morgenen, og vi har været oppe i en time nu, det vil sige, at vi er oppe omkring 4:30. Men vi er på vej ned, fordi at vi har sådan en UV-lommelygt, og vi vil godt ned og prøve at se, om vi kan finde rav. Tidvandet skulle være trukket sig tilbage, og det skulle det faktisk have gjort her for cirka en halv time siden. Jeg har ikke sovet mere end to og en halv time. Er det ikke sådan noget, skat? Jo. Men vi tager derud. Vi ses derude. Nå, men nu vi kommer herned, og i baggrunden kan man lige ane fyret deromme. Det er begyndt så småt derude i horisonten bagved os. Solen er ved at gå lidt op. Vi blev enige om, ligegyldigt hvad, så er det bare stadigvæk sjovt at prøve at køre herned og se. Fordi der er faktisk ikke nogen mennesker hernede. Og det kendetegner jo nok rigtig, rigtig fint, at det absolut ikke er det her tidspunkt, vi skal prøve på. Men nu prøver vi. Og så ser vi, og det kan være, at vi finder noget, det kan også være, at vi ikke finder noget. Lad ravjagten begynde lige om lidt, og så ser vi, hvad der sker. Det er ikke de fede forhold hernede. Jeg tror, det her løber hen og bliver en kæmpe blooper, men vi fortsætter jagten, og så ser vi. Så hvis vi finder noget, så vender jeg tilbage. Det er helt sikkert. Nu er det simpelthen blevet for lyst til, at vi kan bruge den her. Den er også mega lille, men det var bare sådan, det var for sjov, se om man kunne, men prøv at se, hvor smukt det er. Det kan man trods alt tage med ind her. Det er fuldstændig sindssygt smukt, mand. Altså herovre, solopgang. Skyerne bliver lyserøde, og det, jamen det er så smukt, mand. Det var, hvad hedder det, det første stykke, vi fandt. Det er eddermame ikke særlig stort. Det er cirka samme størrelse som de andre, vi fandt dengang. Men prøv at se, hvordan de lyser op. Fuldstændig vanvittigt. Så det skal jeg lige, det skal jeg lige forsigtigt have gemt væk nu. Så vi kigger lidt videre, selvom vi faktisk fryser. Ja, fryser, og vi skal tisse, så bedre det, så er det det. Men vi kigger lidt videre, og så vender jeg tilbage. Jeg tror måske, wifi, hun fandt et stykke her. Vi er lidt i tvivl. Ja, nå, vi kigger på den, når vi kommer hjem. Nå, men status er, at klokken er 7:20, og vi har rendt rundt hernede i, jeg tror faktisk, vi har været hernede et par timer, og vi har kun fundet de to små stykker indtil videre. Det betyder jo overhovedet ikke, at vloggen er slut for i dag. Det betyder bare, at vi har været på ravjagt, og det var skide sjovt. Og vi ved udmærket også godt, at sæsonen er ikke lige nu, fordi vandet skal i realiteten være meget koldere for at kunne bære ravet op og føre det ind. Men det er stadigvæk sjovt at prøve. Nu er solen stået op og titter ud over. Så nu vil vi snart stoppe her og så køre hjem og så sove lidt, fordi vi har kun sovet 2,5 timer eller sådan noget. Hængelås hele vejen her. Det er meget sjovt. Kærlighedshængelås. Men vi har også en hængelås med, men den gemmer vi. Og vi skal på hotel på søndag. Der er nemlig også et sted, hvor at man kan sætte sin hængelås på. Så det bliver fedt. Nå, men det blev så dagens. Hvad hedder det? Det derovre, det er 100% rav. Det herovre, det er vi lidt i tvivl om. Det er et stykke plastik, men der er godt nok nogle små strukturer i det. Det er mega svært lige at se på GoPro her, 100% ordentligt, men det her over, det er i hvert fald rav. Nu vil vi sådan set lige spise noget morgenmad. Vi kører lige igennem Blåvand, og der var jeg lige inde og hente noget morgenmad. Så nu vil vi sidde og få noget morgenmad, og så vil vi lige gå i seng igen, og så vil vi lige sove lidt. Hej vloggen! Hvad hedder det? Nå, vi er stået op igen. Vi kom lige til at sove, måske lige en kende for længe, men vi var også rimelig smadret efter den tur i natskorsdag i morges der. Vi fandt faktisk ud af, at vi har gået på den tur der, og tænkte, altså, jeg ved ikke om det er meget eller lidt, men vi har gået 5.000 skridt, så det er egentlig okay taget på trækken af, at vi trippede stille og roligt sted. Vi er klar til at tage dagen på os, som man siger, så nu vil vi lige få lidt frokost, vi har købt lidt laks og det. Så skal vi sidde og hygge os med det. Men vi spiser, og så vender jeg tilbage. Nå, jamen så, hvad hedder det, så er vi taget afsted på en lille hyggetur.
desværre, selvom vejrudsigten sagde, at det ikke skulle regne nu, så er det faktisk begyndt at regne. Det kan man godt lige fornemme herude af foråret. Men ja, jeg ved det ikke. Vi kører ud til noget, der hedder Børsmose Strand. Der er et kæmpe, kæmpe stort område, som er drone-OK. Så jeg har taget dronen med, så nu håber vi bare, at det stopper med at regne, sådan når vi kommer derud, at vi, at jeg lige kan komme op og få nogle fede droneshots. Nå, men så er vi kommet ned til stranden hernede, og jeg kan mærke, at der kommer nogle enkelte drypper ned på os, men det regner ikke umiddelbart, så det blæser en del, vil jeg sige. Og det er jo kun lige sådan en lille drone, jeg har, men jeg tænker lige, vi prøver. Der er ikke så mange mennesker hernede heller, så vi giver det et forsøg. Så fik vi fløjet lidt med dronen, så solen er også kommet frem. Det kan man også se bagved ved klitterne her. Bagved der er godt nok nogle heftige skyer, men det ser meget godt ud. Og så er jeg lige ved at optage noget timelapse. Se om det bliver til noget. Wifi hun går op bagved klitterne deroppe og tager billeder. Man kan lige fornemme hende. Lille bitte prik derude i det fjerne. Det er også smukt deroppe. Helt vildt smukt. Og sådan en himmel her, selvom solen den titter frem, og der er masser af skyer, sådan en himmel her, den er stadigvæk sindssygt flot, mand. Men nu kører vi lige lidt timelapse. Så var der lidt drone, og der er lidt forskellige i dag. Så jeg håber, jer der følger med derude, at I selvfølgelig vil, hvis I ikke allerede har subscribet, så lige overveje at subscribe til min kanal dernede. Altså abonner på den. Og så giv den her video et stort, fedt like. Det kunne være mega fedt. Jeg vlogger jo så meget, jeg kan her i løbet af ferien her. Der er stadigvæk, hvad er der, 2 uger tilbage? Lidt over 2 uger, 2,5 uge cirka. Så meget vi tager ud og oplever ting og sager, så meget vlogger jeg til jer derude. Er det ikke fedt? Prøv lige at skrive ned i kommentaren, hvis det ikke bare er mega fedt. Altså. Så men nu vil jeg køre timelapsen færdig. Og så vil vi gå en tur hernede, mig og wife, inden vi kører tilbage. Sjovt, hvordan folk de kommer herned for at grave huller. Det gjorde jeg også selv som barn, så der er ikke noget mærkeligt i det, men hvorfor dækker man det ikke til igen? Altså, det er i hvert fald en halv meter dyb, det hul der. Det er sgu da vildt, at det er sgu da vildt, at man ikke lige dækker sådan noget til. Altså, det er sgu da helt åndssvagt. Det er hele vejen hen jo. Altså, det er overalt herover, herover. Hele vejen hen. Kæmpe hul her. Går wifi dernede. Med røven i vejret og hovedet nedad. Jeg har selv været der. Man kan ikke lade være med at gå og kigge efter rav, selvom det sted her er ikke lige frem det bedste sted at finde rav, men man kan ikke lade være. Det er meget sjovt. Jeg håber wifi hun kommer op snart. Og så tror jeg, vi skal hjem mod sommerhuset. Og så skal vi hjem og lave hjemmelavet burgers. Det bliver bare mega lækkert. Så skal vi til at spise aftensmad, og min dejlige wifey
har lavet hjemmelavet burger til os. Og det ser simpelthen så godt ud. Bøf med bløde løg. Og det hele her, så vi kan bygge selv burger. Så nu vil vi spise. Og så vender jeg tilbage senere. Omgivet af fredfyldte, skønne omgivelser. Og en snært af prut, pølle, gylde i luften. Ja. Så vil jeg sige tak, fordi I så med i dag. Hvad hedder det? Der kommer ikke til at ske så meget med i dag. Eller det vil sige, det gør der jo i den forstand. Vi skal sidde og hygge mig og wifi. Det gjorde vi også i går aftes. Der havde jeg også lavet den afslutning. Vi er selvfølgelig lidt trætte i dag, fordi at vi var ude i nat og prøve at finde rav. Så hvad hedder det? Så vi skal egentlig bare hygge her til aften. Stille og roligt. Sidde og se noget serie, tror jeg. Men i dag, det var fredag. Den video, I har set før den her, det var torsdag. Og den næste video, der kommer op, det bliver for om søndagen, når vi skal på hotel. Kæft, det ligner, jeg har en lang finger, mand, når jeg gør sådan her. Det var da mærkeligt. Nå. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I nyder at se med. Husk at abonnere. Når jeg trykker abonner, husk at trykke på klokken ved siden af. På klokken kan I trykke alle. Så popper det op med en notifikation, når jeg lægger en ny video op. Hvor er det fedt. Hvor er det lækkert. Det kan vi godt lide. Tak for det. Og husk at give den et stort, fedt like. Og så ses vi bare til næste video. Hej med jer.